Hej, vi arbejder begge to med Facet 5, som er en personlighedsprofil, som måler dine personlighedstræk. Og det vi gerne vil fortælle dig om i den her video, det er lige præcis den her rapport, som er en af dem, man kan trække i Facet 5-systemet, og som handler om teams. Den handler om relationer mellem de medarbejdere, der er i et team, og det vi synes er helt særligt genialt ved lige præcis den her rapport, det er, at man helt konkret kigger på de interaktioner, der er mellem hvert enkelt teammedlem, altså mellem for eksempel mig og John, hvis vi antager, at vi er et team. Det er vi. Vi er et team som par, men vi er også et team, når vi samarbejder om for eksempel Facet 5 eller rejsen i dit liv, eller hvad vi nu samarbejder om. Og derfor er det interessant at se, hvordan vi påvirker hinanden, hvilke styrker der ligger, hvilke risici, frustrationer, og hvad er det for nogle udfordringer, vi har i forhold til hinanden, som vi så kan arbejde på. Så på den måde, så kan vi med den her rapport komme et spadestik dybere, eller 2 spadestik dybere, i forhold til, hvad der er dynamikkerne i et team mellem mennesker. Så nu har vi begge to, nu har vi sat os begge to op i den her rapport, fordi vi er et team, som egentlig siger. Så hvis du skulle fremhæve en ting, som du har hæftet dig særligt ved inden, hvad har du så hæftet dig ved, at rapporten fortæller om os? Ja, en ting er, jeg har i hvert fald hæftet mig ved, at vi kan have svært ved at få taget beslutninger og gennemført vores planer sammen. Så det er vi nødt til at have en struktur for, både sådan en tidsmæssig struktur, hvornår sætter vi os ned og taler om det, men vi er også nødt til, eller især jeg er nødt til at have det sådan, så jeg så også holder mig til den plan, som vi aftaler. Hvad med dig? Jamen, ud fra den her rapport, så bliver det sådan meget tydeligt, det som jeg kunne have på fornemmelsen i de år, vi har kendt hinanden, nemlig det der med, at jeg kan have meget vidtløftige idéer om ting, vi kunne gøre, eller hvordan ting hænger sammen, og at du er rigtig god til at gøre dem konkrete og gøre dem handlingsrettede. Og vi har gjort det sådan i vores samliv, både som samarbejdende og som par, at vi en gang om året, så udarbejder vi det, vi kalder for et vision board, og med drømme og idéer, hvad vi gerne vil i løbet af året, hvad vi gerne vil have fokus på. Og så har vi så sat os sådan nogle tidspunkter, hvor vi følger op på det her vision board. Og det gjorde vi blandt andet i går. Og det er ikke bare sådan en strategisk analyse af, hvad der ville være spændende at tage fat på i året, der kommer, men det er også en snak om, hvad giver os energi, hvilke udfordringer vi vil kunne møde i samarbejdet omkring de mål, vi sætter os, og hvordan er vores dynamik i vores samliv. Så på den måde så arbejder vi også et spadestik dybere end det, som man nogle gange vil finde er det letteste at tage fat i, nemlig det strategiske niveau. Men når vi arbejder med det i organisationer, så snakker vi også om, hvordan vi kan udvikle et team inden for det, som vi kalder for kollegialt lederskab. Og det er den her rapport et aldeles glimrende grundlag for. Så hvis jeg nu skulle spørge dig, Ellen, hvis jeg nu skulle lede dig, og det gør vi jo nogle gange også i vores relation som par og som samarbejdspartner, hvis jeg skulle lede dig, hvad skulle jeg gøre for at lede dig bedst? Jamen, jeg tror, det du primært skal være opmærksom på, det er, at jeg har lang tid. Jeg er virkelig grundig, når jeg skal tænke mig om. Jeg er ikke bare sådan en, der klapper til på det ene eller det andet. Så nogle gange, så har jeg det sådan, at jeg skal tænke mig natten over, eller jeg skal tænke mig om i en uge, eller et eller andet. Så det skal du være opmærksom på, at du må ikke presse mig til hurtigt at tage en beslutning.
og så kan vi planlægge, hvornår vi så følger op. Ja, og hvis du skulle lede mig, så vil mit råd til dig være, at du frem for at fortælle mig, hvad jeg skal gøre, skal kalde på idéer fra mig og løsninger, som jeg selv kan komme op med. Fordi personlighedstrækmæssigt, der reagerer jeg voldsomt på at få at vide, hvad jeg skal gøre, og få sådan desinger for, hvordan jeg skal udføre opgaver. Så jeg er bedst til at komme med dem selv og spare med dig omkring det. Så nu håber vi, du er blevet nysgerrig og har lyst til at vide mere, og hvis du er, så er du rigtig hjertelig velkommen til at kontakte os.